sammen derude i det danske sommerland. Så går vi online her igen fra Stokby i Skanderborg, og det er mig, der er Lene. Hvad er det nu, jeg plejer at sige? Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stokby i Skanderborg. Jeg har glædet mig rigtig meget til i dag, til vores online sygecafé, og jeg håber, I sidder klar derude, og vi vil gerne have respons både fra, hvor I er, og også om lyden er blevet bedre. Nu har jeg jo fået mikrofon på. Men for at byde jer alle sammen velkommen, også jer, der ikke har besøgt butikken, så starter jeg lige helt heroppe i forbutikken, og så tager vi lige en lille gåtur hernede igennem, indtil ligesom alle kommer med. Så her starter vi i garnafdelingen. Og her sådan en lørdag formiddag har vi haft rigtig mange gæster. Vi er faktisk ved at føle os lidt som en turistattraktion i Skanderborg. Der kommer så mange fra hele Danmark, som kommer ind forbi, som har fulgt vores YouTube-videoer og vil hilse på. Og grunden til, at jeg slur mine ord her, det er fordi, at jeg bliver næsten helt rørt, for jeg er så glad for at hilse på jer alle sammen, og jeg kan mærke den opbakning, I giver os på alt det, vi laver på YouTube. Det er virkelig dejligt at høre det, vi er så glade for. Pigerne har været her i dag, og jeg er taget hjem nu, så vi kunne få ro til at lave sygecaféen. Men Rita og Lise og Louise har været i fuld sving. Og for eksempel har Rita gjort en kamp for at få ryddet op på vores udsalgsgarn. Det har lignet et bumpet et eller andet her i formiddag. Men hun nåede at få styr på det. Og når vi kommer herned, så kommer vi ned til alle vores lynlås og sytråd og knapper og masser af tilbehør. Men her har vi alle vores metervarer. Og Louise har været og ryddet op på hylderne, så det kunne blive pænt til at komme i fjernsynet. Så hun har det, vi kalder lucificeret. Det er, når Louise hun rydder op. Hun har et fantastisk touch til at få rullerne til at ligge flot. Så her er der gang i udsalget. Masser af stof til 50% og 20%, og noget er ikke sat ned, men det ligger i en samsurium af faste og strækstoffer og møbelstoffer. Kom med her nedad. Går vi igennem alle vores sytilbehør. Helt vildt mange bånd og elastikker, skråbånd, alt muligt i grej, hægt og symaskinenåle, alt hvad man skal bruge, når man skal sy. Forskellige dimsedutter, som vi viser på mange af vores videoer, og vi kæmper en kamp med at få tingene hjem lige for tiden. Og når vi kommer herned omkring, så kommer vi til vores mønsterbar og vores symaskineafdeling. Og det er så her, vi skal opholde os den næste tre kvarters tid, eller hvor lang tid det nu tager ud. Er I med derude, og har I liket, og har I lyst til at skrive, hvor I er med fra, og om I sidder i en om I sidder i en campingvogn, eller en sejlbåd, eller på en tømmerflåde, eller I sidder hjemme i systuen, så skriv endelig ind og byd ind undervejs. Du må gerne fortælle, hvis der er nogen, der skriver, hvor de kommer fra. Ja, vi har Anne Mette med til at styre alle kommentarerne i dag, og det er Anne Mettes første gang. Det her er jo også kun vores tredje gang, så vi skal ikke være så hårde i, at vi er eksperter overhovedet. Hvordan går det med lyden? Er det bedre med mikrofon? Det kunne vi godt tænke os at få svar på. Der er både Fanø og Ishøj og Horsens og Sønder Vissing. Fanø, Ishøj, Horsens, Sønder Vissing, de er med fra hele Rask Mølle. Hele Danmark er med, det er rigtig dejligt. Ja. Er der nogen, der kommenterer på lyden, Anne Mette? Fin lyd. Det var godt. Håber, I kan få det til at fungere derude. Nå, men lad os kigge på, hvad det er, jeg har haft under min symaskine her i den sidste tid, her hen over sommeren. Vi starter simpelthen fra en ende af. Og hvis I så har spørgsmål til det, jeg viser undervejs, så kommer I endelig med dem. Og jeg har nogle små sytips undervejs, jeg også gerne vil vise jer. Hvis vi starter her i denne her ende, så er der nogen, der kan ikke genkende det til. Hov, Lone, du slog klappen ned, han er sagt. Ja. Nogen kan nok genkende, at det her det er jo Lenes yndlingsbukser. Det er Onions 4028, og dem vi har en video på, som er blevet set igen og igen rigtig mange gange.
Det er altså et par bukser, man kan sy sådan rimelig enkelt, især ved at følge vores fif på YouTube. Her har jeg leget med et stykke stof, hvor det er en bordyre. Det vil sige, at den har en bred kant i den ene side kun, ikke også? Er det ikke sådan, det er? Jo. Bordyren er kun i én side. Men det giver sådan en flot afslutning på buksen. Og de farver, jeg sådan arbejder meget med nu, er nogle farver, jeg så ligesom fornemmer kan køre med henover, når vi kommer hen i september og oktober. Så det er ikke decideret vinterstof, men det er farver, der smager derhen af, kan kombineres ind i de ting, der kommer her om kort tid. 4028 er onion-mønstret. Og vi har lavet nogle film om, hvordan man får tern til at passe, for eksempel. Det er jo også sådan noget, jeg går op i, at når man syr sådan noget, så skal ternen altså passe i sidesømmen. Det tror jeg, de fleste af jer, når I syr selv, godt kan lide, at tingene de passer sammen. Så det er der en god øvelse i her, at få både striber heromme bag på numsen, og tern til at passe ned i sidesømmen. Og flere tern, der skal passe. Her har jeg lavet city shorts. Det kalder jeg dem i hvert fald. Jeg ved ikke, om nogen af jer kan huske tilbage i 80, start 90'er, hvor Birgit Klinke lavede symønster. Der var det nemlig city shorts, hun også kørte på. Og det er sådan lige en lidt længere udgave af de helt korte shorts. Og det går lige ned og tager knæet, så det er klædeligt til langt de fleste. Her er det syet i sådan en lidt hørlukblanding. Og igen, vores video om at få tern til at passe, der viser jeg fif til at få det hele til at flugte her henover. Det giver altså bare lige et ekstra touch, at tingene det passer, og fjerner det der hjemmesyde look. Det her er et burdamønster, jeg har brugt. Det hedder 6436, altså 6436 for burda. Og alle de her ting, jeg nævner, de refererer til, at vi har en side inde på vores hjemmeside, I kan besøge bagefter, under vores modeller. Der kan I finde alle oplysningerne om de ting, vi har vist, så I skal ikke fortvivle, hvis der er et eller andet, I vil se igen. Så kan I finde det under vores modeller. Nu bliver det nok spejlvendt for jer. Den vender fint. Er det her? Ja. Så ind på vores hjemmeside og op i venstre hjørne, hvis jeg kan huske forskel på højre og venstre. Op i højre hjørne, der står der vores modeller. Og den klikker I på, så har vi simpelthen lagt tingene ind. Og når I klikker ind på tingene, så står der, hvad vi har brugt af nåle og fliseline og knapper og lynlås og mønstre. Og om der eventuelt er en video, der understøtter syprocessen. Så der kan I blive hjulpet hele vejen igennem projekterne. Har vi nogle flere kommentarer derovre, Anna Mette? Jamen, der er en, der sidder på, på Sjælland. Der en. Er også fra Roskilde, og en, der nød, hvad var det, der stod, nød af sin ice. En, der coffee. Sidder og spiser, når jeg drikker ice coffee sammen, samtidig med, det var en rigtig god idé, for det er jo en sygcafé, og havde I været her, så var I helt sikkert blevet budt kaffe og små kager og sådan nogle ting. Så endelig husk at have kaffekoppen fyldt op, mens I sidder her og følger med. Og vi er 124, dejligt, her midt i Johannesburg, det er helt nede i Sydafrika. Den Johannesburg. Det ved jeg så ikke, det står der ikke. Hold da op. For lige at tage en kig på den ting, jeg har på. Den kjole, jeg har på, det er også et onion-mønster. Det er et af deres gamle skjorte kjolemønster, der hedder 2015. Jeg har lavet lidt modifikationer. Jeg har undladt skjortekraven og bare lavet den lille kinakrave. Og så har jeg klippet stolpebredden af og lavet den i en kontraststof. Og her skulle det jo være køkkentern. For hold da hop, hvor har vi solgt køkkentern en masse her hen over sommeren. Hvide bukser til de unge piger, det har været et kæmpe hit. Og jeg vil også godt have lidt køkkentern, men jeg skulle ikke have hvide bukser. Ej. Så her kom det på som en kontrast på min tencelkjole. Og jeg valgte at klippe ternene på skrå, og det gør man, når man gerne vil have udfordringer. Så er der flere, der vil sy den kjole, og gerne vil springe over, hvor gæret er en lille smule lavere, så klipper I bare ternene på lige, for det gør det meget nemmere. Fordi det at have en skrå kant
og ikke vil have alt for meget fliseline i. Jeg vil ikke have for stiv en kant, så jeg har bare den tynde 180'er fliseline i. Det giver udfordringer, når det er så meget på skrå. Men dem kan man jo godt tage, hvis det er. Og ellers så laver man den bare på lige, fordi det vil også blive en fin effekt. Jeg havde sådan en fin ord. Jeg siger, jeg vil ikke putte for meget fliseline i. Jeg vil ikke overflisinificere. Er det ikke et flot ord? Jeg ved ikke, hvordan man staver det. Men det, jeg lige vil vise jer, det er, når man skal lave knaphuller. Nu bliver de lige rystet lidt. Ja, I bliver lige rystet lidt. Når jeg skal lave knaphuller i sådan en stolpe her, på en kjole, så gør jeg mig selv den tjeneste, at jeg altid syr en kopi af min kjole til at lave en prøve på. Jeg kan fint bare folde et stykke stof og lave knaphuller, så ser det flot ud. Og når jeg så kommer over i min rigtige kjole, så er det ikke sikkert, at underlagene er det ens, og så har maskinen et andet udgangspunkt, og så er det ikke sikkert, at knaphullet bliver lige så godt. Så jeg laver altid en kopi af min stolpe, så jeg har det rigtige grundlag for symaskinen at lave knaphullerne. Og så mærker jeg mine knaphuller op, og det her er jo altså blevet mit yndlingsværktøj, den her strygelineal. Fordi den både kan være i nærheden af strygeren uden at tage skade, og så har den bare sådan nogle geniale små prikker her, man kan bruge, når man skal mærke op. Så hvis jeg skulle mærke knaphuller op her, så kan jeg bruge hullerne her med den afstand, jeg har brug for. Og så bruger jeg min farvekridt blyant her. Denne her er jo den, jeg kan skifte en masse farver ud på. Og så har jeg markeringen hele vejen ned igennem med den samme afstand. Når jeg så skal sy knaphullet, så skal jeg selvfølgelig have min knaphulsfod på. Af med overtransportøren. Den maskine, jeg sidder ved i dag, det er Pfaff Expression 710. Sådan her. Så har jeg monteret min knaphulsfod. Og lad os lige finde et knaphul. Sådan her. Og så indstiller jeg knaphullet i den størrelse, som min knap den er. Det er jo nogle små skjorteknapper, jeg har i her. De er nok 14 mm. Og så placerer jeg her ud for min prik. Den har jeg lige herinde under, hvor nålen er. Sådan her. Denne her maskine laver knaphul i en arbejdsgang. Det giver en utrolig tryghed, når man skal lave knaphuller, at de bliver ens i begge sider. Et mere, fordi det jeg så vil vise jer, det er, hvordan man får knaphullerne pænt skåret op. Der er kommet en flue med i dag også. Det er da vældig hyggeligt. Så tager jeg mit knaphulsjern, når jeg skal skære mine knaphuller op. Og Annemette, du skal bare bryde ind, hvis der er undervejs. Ikke også? Du må... Jeg har faktisk en anden Annemette, der har skrevet. Hun har lært mange ting ved at følge dine videoer. Det er jo... Du er så dygtig. Godt at høre. Tak skal du have, Annemette. Se, her bruger jeg mit knaphulsjern, og jeg har en træblok her. Jeg har været ved en tømmer og fået noget asketræ, fordi det er hårdt træ. Og så bruger jeg knaphulsjernet til at stanse knaphullet ud med. Det vil sige, at jeg nu får et fint, lige snit her. Ikke noget, der travler eller noget, og ikke noget med at ryge hele vejen igennem med opsprætteren. Det er der garanteret nogen af jer, der har prøvet det. Den lige smutter. Man sidder og passer på og passer på. Så knaphulsjernet er uundværligt til at lave nogle fine
åbninger her i knaphullet. Men det var lige et fif til at få lavet knaphullerne ordentligt. Det er ærgerligt at slutte af med, at man har syet et flot resultat, og så er det knaphullerne, der vil drille til sidst. Det undgår I ved at lige at lave en rigtig syprøve, kopi af der, hvor knaphullerne skal være, og få den placeret, og så lige lave en test. Så har jeg lige været i gang her i de sidste par dage. Den her trøje, den har spøgt ind i mit hoved i lang tid. Da jeg i sin tid købte det her strikstof med lurex og i de her dejlige farver, der kunne jeg med det samme se et eller andet sammensætning, hvor alle farverne var med. Og det vil sige, at jeg har simpelthen produceret mit eget stof. Jeg har klippet nogle strimler på en 17-20 cm. Og dem har jeg så bare syet sammen her med almindelig ligeudsyning. Og det er så fordi, jeg har valgt at bruge min copper stitch maskine til at lave de her flotte, hvor tæt skal jeg på. Der ja. Bliver spurgt, om man kan få forskellige størrelser af knaphulsjernet. Den er 12 mm i den ene størrelse, men man kan jo så flytte knaphulsjernet. Super godt spørgsmål. Man flytter bare knaphulsjernet, hvis knaphullet er større, men mindre end 12 mm har jeg ikke set det. Jo, så jeg har syet de her baner sammen med ligeudsyning, og så har jeg brugt en pyntesøm, som det kunne være på symaskinen, men her var det på cover stitch, og med metal. Vil du hente sådan en boks, eller har jeg metaltråden her? Ja, enten boksen, men den ligger også som enkeltstående. Det er den tykke metaltråd. Metaltråden er sat i her i gribertråden på cover stitch, og giver altså de her flotte overgange imellem. Og det vil sige, at jeg producerer stoffet og klipper modellen. Og så når jeg har klippet modellen, så laver jeg først cover stitch sømmene. Der er ingen grund til at ofre cover stitch tråd på det, der bliver klippet fra. Men der er rent faktisk nok til at lave noget andet sjov til en anden størrelse i det her. Tak for det, Lone. Her kommer lige, det er denne her metallic Gütermans. Den hedder bare metal effekt. Jeg skulle lige sige det rigtige navn. Metal effekt tråd. Den findes både i de her små æsker, men ligger også løs sådan her. Den er lidt mere tyk end de almindelige metaltråde, og det er, kommer så flot til udtryk som gribertråd i cover stitch maskinen. Så kom der også lige et broderi på her. Laver stof og sy og hvornår vi hvor vi er fra og alt det der. Så husk at få gang i jeres broderimaskine og få de der broderier sat på. Lone? Vi skal lige høre, om vi har folk med igen, for jeg kunne lige se, at vi gik af wifi et øjeblik. Er I med derude? Vi kan se, at vi lige havde et wifi break herinde. Men hvis I stadigvæk er med derude, så smid lige en thumbs up. Vi har et spørgsmål, kunne man have brugt? De siger, det er der. Kan man bruge flat lock? Flat lock er lidt svær at bruge hen over en søm, vil jeg sige. I hvert fald i denne her tykkelse. Hvis det havde været tyndere... Jeg tror, de ville til at samle det med. Altså simpelthen lave startstikningen. I stedet for at sy sammen, så bruge flat locken fra starten. Ja, men jeg synes, det er svært at styre over to forskellige stykker stof. De er stadig med. Det er godt. Det var dejligt. Her er der også brugt de færdige ribkanter. De findes jo i et utal, og jeg synes altså, det giver en flot, ekstra fin afslutning at bruge de her færdigt konfektionerede. Det er nogle dejlige ord, jeg kan jeg godt, jeg ikke skal stave til dem. Jeg bliver også spurgt, hvilke broderifiler bruger fra. VP3, afhængig af hvilken maskine man har. VP3-filer. Nå, men det var lidt om denne her dejlige sorbet, kalder vi den, fordi det er jo en af strikbluserne, der er vældig populære. Men sådan en hygge sweatshirt. Tak. Men lige for at blive lidt i cover stitch-verden, så er det jo altså også bare drøn sjovt at lege med de her flotte bulky look. De er super fine og giver de her flotte stribede effekter, som man kan lege med både i flat look. Det her giver rigtig god mening at lave i flat look på overlocker. Eller som her i cover stitch. Eller
de sømme, der er vist herpå, er syet på symaskinen. Så den går i alle tre forskellige maskinerier. Det her er sådan en lidt sportsjakke, hvis det lige skulle komme over mig en dag, at jeg skulle være lidt sporty. Men jeg holder mig til riddersport og Faxe Kondi. Det har jeg styr på. Det kan jeg klare. Og så fis rundt herinde i den her biks. Nej, de bliver jo lidt stive i de kanter, men nu ved jeg ikke lige, hvor hun henter. Det her er i hvert fald ikke stift. Det er dejligt blødt. Så lånte jeg lige Ritas fine sommerbluse. Rita har syet denne her flotte model. Det er et lidt specielt snit, og jeg håber, I kan se det. Den har en almindelig ærmekuppel helt op i toppen, men så et rynket stykke herop i ærmekuppelen. Det er burdamønster, der hedder 6262, og bare en super flot snit med lidt knapper ned i ryggen. Stoffet er fantastisk flot. Det er en tynd viskose, den låner vi lige der. Tynd, let viskose, som er brudt i anglæs. Det vil altså sige, at der er små broderede blomster, ensfarvede blomster, og så er det store print er trykt på. Og ligger altså i de her rapporter. Den er super fin. Og for at få placeret ordentligt til sådan en bluse, hvis man søger efter at placere mønstrene, som Rita har gjort her. Hun har jo fået placeret blomster, stilke og det hele helt perfekt ens. Så skal man regne med lige små 2 meters forbrug til sådan en bluse. Der bliver selvfølgelig nogle fine rester, som kan bruges i små nederdele og noget. Men den er virkelig flot. Det er en af dem fra vores italienske leverandør, som får kollektionsprøver for de store modehuse. Og den er bare helt unik, den her. Rigtig fin sommerbluse. Tak for lån, Rita. Og det her? Ja. De her er ikke. De er bløde. Her er ikke noget. Jeg har det på masser af mine kjoler. Ja. Jeg synes ikke, de er skarpe, dem her. Så har vi fået Helle med. Helle B. Ja. Så er der rigtig meget snak om bomuldskvilt. Jeg tager mig lige en skål. Skål i kaffe derude. Jeg kan lige mærke, at det bliver tørt. Bomuldskvilt, og det er faktisk utrolig svært at opdrive. Så rigtig mange kvilter selv, og det kan jeg godt forstå, I har mod på, fordi når det er en vest, så er det jo bare forstyk og bagstyk, man skal håndtere. Og det er super godt med vores termolam imellem, og så for eksempel Liberty. Det giver mega flotte resultater. Men vi har fundet her en enkel, fin bomuldskvilt. Den er repræsenteret af, det er den ikke, fordi det er tillysy. Ja, men det er jo heller ikke der mønstret er fra. Mønstret her er Onion 1048. Og den er en del af vores tillysy sortiment, som er et boligsortiment egentlig. Men vi har altså valgt at lave en vest. Onions 1048, det er faktisk også den, jeg har brugt her. Det er igen et af de der grundmønstre, jeg elsker, fordi man kan jonglere rundt med det, om man laver vest, eller man laver trøje, eller man laver lumberjakke med lynlås igennem. Så Onion 1048, den bør være i alle mønsterskufferne rundt hjemme ved jer. Men her er det altså en let kviltet vest, og den er jo foret med bomuld også, så det er bare at sætte skråbånd rundt om kanterne. Så har man en rigtig fin og dejlig let kviltet vest. Vi har en video, der viser, hvordan man fint kan lave de her skråbåndshjørner, så de ser flotte ud. Der findes en video på det også. Og så er det jo altså også kjoletid. Denne her er en 2085 fra Onion i Jersey, og der er jo bare masser af flæser nu. Flæser, flæser, flæser alle vegne. Og her har vi haft gang i overlockeren og rynketrykfoden til at få rynket og sat sammen i en arbejdsgang og overlukket. Det kan også foregå på symaskinen med en rynketrykfod. Vi har en, der oplever lidt hakken i det. Okay. Og så at vi i baggrunden også ikke kan høre os. Men du skal lige gentage spørgsmålene. Ja, det er godt. Her er igen brugt ribkanterne med striberne.
klippet ned i en bredde, som passer til her. Hov, ja. Nå, det er fordi, når du rammer mikrofonen. Nå, fordelen. Det var da en godt fif. Det er jo ikke vant til, at jeg har den. Jeg har plejet at have noget, der strider her, men det plejer ikke at være en mikrofon. Det skal jeg da holde øje med. Og nu vi lige var med rynkefod, så er altså vores piskesmældsnederdel jo bare genial i det her sommervejr. Og nu har vi endelig fået farven hjem igen. Den har været udsolgt i den her flotte grønne farve. Men piskesmæld er i mange farver, og det er nemt at lave nederdel i, også for helt unge nybegyndere. Og det er billigt at arbejde med. Piskesmæld koster 70 kroner meteren. Og her er det bare med en flot elastik i toppen. Der går ca. 2,25 m til sådan en nederdel. Og jeg glemmer jo helt at snakke om rabat. Så noget, det er jo ikke ret god til at huske. Fordi hvis I får lyst til at investere i nogle af de ting, I har set, eller nogle af alle de andre ting, vi har på hjemmesiden, så kan I lægge ting i kurv og skrive denne her sommersy som rabatkode. Og husk, at når man har skrevet rabatkoden, så skal man trykke, indløs. Det var det, der stod. Så man skriver derom, og man skriver sit navn, der kommer der rabatkode. Skriver I sommersy og tryk indløs, og så bliver den aktiveret. Og der får I 10% på de ting, I har lagt i kurv, dog ikke hvis varen er sat ned i forvejen. Det var en god idé. Ja, rigtig god idé. Og så er der en, der også spørger, søger du kanbånd på en gang, eller er det sådan en special tryk på? Ja. Jeg syr kandbåndet på af to gange. Jeg syr først kandbånd på for bagsiden, og vender det om og stikker det fast for forsiden. Sådan syr jeg kandbånd på. Og det er det kantebånd, vi har i butikken, som er det, der er lagt ind på vores skråbånd. Det er, er det en, der vil hente en pakke skråbånd? Ja. Vores kantebånd ligger med 5 meter i pakkerne. Og det er svejset sammen. Det ser man faktisk ikke ret mange steder. Tit er det, når man har en sammenføjning. Det er fint. Tit, når man har en pakke, eller man køber skråbånd, så er de syet sammen. Og så får man sådan en klump der, hvor man skal hen over sammenføjningen i skråbånd. Men den kvalitet, vi kører med, der er det simpelthen svejset sammen. Ja, og det, jeg kan vise jer den her, men man kan jo faktisk ikke se noget, fordi overgangene er så fine, at der ikke kommer nogen sammenføjninger. Så den, jo, her er der en. Godt være, kan man fornemme den her streg? Nej, det er svært at se, men her er der en sammensvejsning, og der er ingen forhøjninger eller noget som helst, så man opdager ikke, hvor det er, båndet det bliver fået sammen. Og ingen problemer i vask eller noget som helst, det fungerer super godt, og det giver bare et endnu flottere resultat. Hvor mange farver? 62 farver, får jeg lige at vide, vi har i denne her. Og det er jo en bomuldsskråbånd. Du har linket til den. Nå, så står jeg her med en fin lille kjole. Og det er igen et stykke af rapport. Det er en bomuldsjersey med omkring 5% lycra. Og en rapport er jo, når stykket er fortrykt i en bestemt længde. Og det vil sige, så her har vi et print med det her fine hollandske maleri. Og læg mærke til den lille Miffy. Jeg ved ikke, hvad hedder Miffy på dansk. Det kan jeg ikke huske. Hedder den også Miffy på dansk? Hun er lige snedet sig ind i et hollandsk maleri. Og når vi så vender kjolen om, så er hun der i fuld størrelse. Så en rapport er altså med et tryk på tværs, og hvor det her fortsætter over på siden. Så er der et lille mellemstykke, hvor der er nogle striber med nogle strandskaller. Jeg må indrømme, efter jeg havde syet kjolen, så fortrød jeg egentlig lidt, at jeg ikke lavede den med lige dyb halsudskæring for og bag. Fordi til sådan en størrelse, det her det er en størrelse 4 år, der ville ikke ske noget ved, at den havde samme... Ups, nu ramte jeg vist mikrofonen igen. Samme udskæring på for- og bagstykke, og den så kunne endevendes, om man nu er til at have Miffy på forsiden eller på bagsiden. Men det er udnyttet til det yderste, det her stykke, den her rapport, i en størrelse 4 år, hvor jeg har valgt at lave flæserne her. Men vi har en ensfarvet koboldblå, man kan se til, hvis det er, man vil lave noget med ærmer, eller man vil
lave det i en større størrelse og sætte det ind i noget andet. Så der er matchende ensfarvet stof. Jeg har lyst til lige at vise jer, hvordan man laver de her pæne jerseykanter. Og netop også fordi vi har fået noget nyt sytråd. Skal vi lige have vores knaphulsfod af. Ja. Den tråd, jeg sætter på nu, det er en A-mandtråd, som hedder Ceraflex, og det er simpelthen en elastisk sytråd. Det er ikke nemt at se det, men jeg kan mærke, at tråden giver sig. Det er ikke elastiktråd, som vi bruger til smoksyning overhovedet. Så elastisk er den ikke, men den er altså meget mere elastisk end almindelig sytråd. Og det betyder, når vi skal have sådan en her over hovedet på et barn, at jeg kan simpelthen rykke her, uden at stikningerne de springer. Så den er rigtig god til at lave de her stikninger i halsudskæringer og ærmegab. Det er en tråd, man kun bruger i symaskinen. Den skal ikke puttes i overlocker, og den skal heller ikke puttes i coversting. Kun i symaskinen. Sådan der. Og så vil vi gerne bare sy lige ud. Jeg har foreskåret nogle strimler, som er cirka 4,5 cm i bredden. Og det her, det er bomuldsjersey, og jeg har skåret dem på lige. Når det er jersey, så er der ingen grund til at skære på skrå. Og så har jeg min halsudskæring. Og det her, det er vrang, det kan vi lige skrive her. Ups. At det her er vrangsiden, og her har jeg min retside. Og så starter jeg på retsiden og lægger den kant mod kant, ret mod ret, og syr med cirka en trykfods bredde. Der bliver spurgt, om den tråden både skal hedde i over- og undertråd. Ja, det vil jeg gøre. Jeg vil putte den både i over- og undertråd. Dejligt med de her gode spørgsmål. Og så er det der, at man har svært ved at få tingene samlet. Og der bruger jeg de her små mini wonder clips, og jeg laver sådan en lille stræk hver gang i strimlen, men endelig ikke i halsudskæringen. De her mini wonder clips er ikke så tunge, eller tunge som de almindelige wonder clips. Det er sådan en lidt lettere udgave. Nu er det her en stor halsudskæring, men da jeg sad med de her små ærmegab, der er det rart, at de ikke fylder så meget. Og så ligger det altså her kant til kant, men jeg koncentrerer mig meget om, at jeg har det samme sømmerumsbredde hele vejen rundt. Og her tør jeg altså godt at sy med en almindelig lige ud, fordi jeg har min elastiktråd i. Det var da en kæmpe halsudskæring, jeg fik klippet mig her. Jo mere det runder, jo mere strækker man i stoffet. Smut. Og den søm, jeg så slutter af med her, det kan være både en tvillingenål, men det kan være en ligeudstikning, og det kan også være en fagotsøm. Nu starter jeg lige med ligeudstikningen, og så prøver vi fagotsøm lidt senere. Men jeg tager den ligeudstikning, som er en træstings ligeud, så vi får super elasticitet på her. Og så folder jeg strimlen omkring,
Sådan her. Og derfor, nu kan I godt fornemme, hvorfor det er så vigtigt, at man har overholdt sømmerummet fra start. Fordi det er jo ligesom det, der tegner bredden på min jerseystrimmel nu. Og denne her tristings lige ud, den kører jo altså 2 sting frem og 1 tilbage. Sådan her. Og den kører så ude i kanten. Og så får man altså en rigtig god elastisk kant, og vi får en kant, der falder pænt ind i rundingen. En rigtig fin kant her, og meget elastisk. Det kunne også have været, vi kan lige prøve at se, hvordan det ser ud med fagotsømmen. Fagotsømmen, det er den der blanding af zigzag og lige ud. Og i og med, at vi har syet den på først kanten, så er denne her kant jo lukket. Så jeg kan godt tillade mig at gå ind og lave en søm, der ikke lukker af hernede til venstre side. Nu skal vi lige lukke længere ned. Og det kunne som sagt også være en tvillingenål, vi bruger her. Og de her strimler, altså her er det en bomuldsjersey, og det er også en bomuldsjersey, så man kan som regel skære strimlen af det stof, man har klippet i, så man ikke får problemer med at få stoffet til at passe i farven. Men en fin kant her, der ligger flot rundt, og her er det med fagotsømmen. Og det, man så lige til sidst skal gøre, det er, at man skal bruge ananepsaksen eller applikationssaksen. Den er altså også uundværlig i sykassen. Den lukker af ned mod det gule, så jeg ikke får klippet i det forkerte stof. Og så kan jeg klippe tæt til min søm her. Der bliver spurgt, om det er samme princip ved rib på fast stof. Jeg vil sige, at rib på fast stof er ikke den bedste kombination. Det skal i hvert fald ikke være for tyndt, det faste stof. Men det kunne man godt i noget stof, der kan bære det. Man skal passe på ikke, at kanten kommer til at rynke stoffet sammen. Se, med denne her saks, så ligger den altså at skære af, for jeg ikke klipper i det gule, og jeg får et helt fint glat snit her rundt i strimlen, som jeg klipper af. Det er applikationssaksen, jeg bruger her, og den er bare rigtig fin at klippe kanter med. Og den har sådan et knæk, som gør, at den ligger fint i hænderne, når man skal tæt på kanterne. Så det var lige et fif til at sy flotte kanter. Men husk, det er første påsyning, at sømmerumsbredden, det er altså der, I skal koncentrere jer. For det er det, der giver det ensartede billede til at få en flot lige halskant. Og hvordan den ligger pænt ned, det er altså det stræk, jeg lige laver det lille stræk hele tiden i det lyserøde stof, uden at strække i det gule stof. Så bare i gang med at øve jer med at lave nogle flotte kanter. Her ved siden af mig står der lige en fin dame, og det er også en af de dejlige sommerkjoler. Den er lavet i en viskose, en vævet viskose. Her er også flæser på. Og det er Onions 2087, vi har brugt. Den er normalt med lange ærmer, men jeg synes, når jeg havde lavet den helt lange model, som kræver de høje sko til lille mig, men den er faktisk rigtig fin på. Men når den er helt lang, så synes jeg, den var fin uden ærmer. Og der er sat et flot lille mønstret skråbånd på, bare lige for at bryde. Selvom stoffet er mønstret, kan den sagtens bære et mønstret skråbånd. Så det er Onions 2087, som er til faste stoffer. Her er så også en fin nederdel. En nederdel, det må jeg ikke sige. En nederdel. Og nu har vi nogen med fra måske Johannesborg helt nede i Sydafrika. Så vi kalder det for en nederdel i dag. Den er lavet i cowboystof. Jeansstof. Og
her har jeg leget med, at jeg gerne vil have nogle flotte rå kanter. Sådan lidt frynsede kanter. Og det kan man med sådan et kraftigt vævet stof. Så det, jeg har gjort, er, at jeg har syet nederdelen. Og så har jeg, der hvor man normalt bukker sit sømmerum ind, der har jeg ladt sømmerummet stå glat ud. Så klippede jeg en masse hak med min applikationssaks, små hak, hele vejen ned igennem med en lille afstand. Og så kom den en tur i vaskemaskinen, 40 grader og en tur i tørretumbleren. Og så kom den ud sådan her med de her fede kanter. Så sådan kan man altså bearbejde sin stof for med at give et andet udtryk end bare de der fine glatte linjer. Lone har også lige gjort det. Hun har været ved at brodere et motiv, vi skal have på en striktrøje. Og det er også på en cowboystykke. Og det giver altså bare et eller andet fedt, råt look, at man lige får de her frynsede kanter. Vil Anne-Mette sige noget? Ja. Hvordan beregner du, hvor meget stof, der skal bruges til rynker, når du bruger rynkefoden? Og du må også gerne gentage. Gentage? Gentage. Ja. Nå ja, undskyld. Skål. Hvordan jeg beregner, hvor mange rynker til rynketrykfoden? Sådan en nederdel som den her, hvor jeg har brugt rynketrykfoden, der er det beregningen at tage rigeligt. Det er simpelthen, her er det jo lige strimler, så jeg sørger bare for, at jeg har mere end dobbelt op på mine strimler. Så det er hele baner, jeg arbejder med. For det er udfordringen ved at arbejde med rynkefoden. Man kan ikke sige, at man skal have 37 cm rynket ind til 25 cm. Det er mega svært at styre og vil kræve alt for mange prøver. Så når I bruger jeres rynkefod, tag rigeligt, og så sy åbent. Som, altså her har jeg jo syet nederdelen i et fladt stykke. Og da jeg er færdig med at rynke alle flæserne, så skærer jeg den ren lodret og syr en sidesøm. Så på den måde er det måske lidt takket, inden jeg syr det sammen, men det kommer til at passe hele vejen ned. Så for eksempel på kjolen herover har jeg brugt rynkefoden hernede på den store flæse i bunden, hvor jeg bare har haft lige stykker, og der var rigelig længde. Men heroppe i taljen, hvor jeg havde nogle sidesømme, der skulle passe på det øverste stykke, der har jeg rynket på normalvis med to rynketråde på symaskinen, fordi der skulle jeg have nogle ting til at passe over for hinanden, og så ville jeg ikke bruge rynketrykfoden. Så det var et rigtig godt spørgsmål om beregning af mængde til rynkefoden. I forhold til rabatten, der skriver Anne-Marie, rabatten trækker kun 10 kroner frem til større køb og ikke nedsatte varer. Så den kigger vi på, når vi er færdige. Ja. Rabatkoden får vi rettet til, lige når vi er færdige, så den virker. Og det er denne her rabatkode, sommersy, som I kan skrive, når I taster jeres navn ind, og husk at trykke indløs. Og den gælder frem til søndag aften, altså i morgen aften 23.59, helt præcis, hvis nogen skulle være oppe på det tidspunkt. Vi skal selvfølgelig nok få den rabatkode til at virke ordentligt. Vi har sådan et udfordrende system med vores hjemmeside, om det er 0,10 eller 10,0, eller hvordan det nu skal skrives. Så det er alle tider, der er nogen, der allerede er ved at teste det, så vi får det rettet ind. Hvis du allerede har lagt en ordre, vi skal nok trække de 10% fra manuelt, hvis det ikke har fungeret. En anden ting, der er poppet op, det er væk. Hestedækken, den er røget. Hvor er min hest? Der var den. Er der nogen af jer, der kan huske det her stof? Vi snakker nok 374, måske før, måske lidt efter. Hestedækken var super populært til sofaer og hønder og så videre. Og det kommer simpelthen bullerne igen. Og selvfølgelig gør det det. Nu har vi jo lige haft mørkebrun Playboy-fløjl. Så vi har fået den klassiske hestedækken i de brune farver. Det er ren uld, og det er tænkt til møbelpolstring og puder. Og her er den i den, jeg kalder for pipifarverne i den røde og den blå. Jeg har syet en helt almindelig pude her med lynlås i bunden. Og her har jeg også syet en pude, helt almindelig pude, men hvor jeg har valgt en flot metallynlås og tænkt, at lynlåsen skal være i toppen, så den får en dekorativ effekt. Hvis I har nogen omkring jer, der er nye
i syverden, så er pude altså bare en fantastisk ting at lave. Det er overskueligt, og det er til at have med at gøre, og det kræver ikke så meget stof. Og så er det faktisk noget af det, hvis man er ude at købe puder, der er mega dyrt i forhold til den proces, det er, man skal lave. Skal vi sætte knappen i? Ja, var det ikke bedre, at vi sætter knappen i? Jeg vil gerne vise jer, hvordan man sætter en knap i en pude. Hvad er der i den kop her? Vand. Fordi denne her pude kunne jeg godt tænke mig at få sat en flot knap i. Og det vil jeg gerne lige vise jer, hvordan man gør. Jeg har slået sådan et par knapper med stof på. Dem kan man jo selv lave. Vi har kits inde på vores hjemmeside til, hvordan man eller hvor man kan købe de her til at slå knapperne selv. Og så laver jeg en lykke, som skal afgøre, hvor meget puden bliver trukket sammen. Og den sætter jeg den ene knap på. Jeg bruger lige et lille robbensknop. Nå, undskyld, tak. Det er en patientesnor. Jeg lige prøver på at binde her med et robbensknop. Og det vil sige, så hvis jeg skal lave mange puder, så laver jeg simpelthen dem her, så jeg har dem liggende og kan se, at de har den samme længde her, fordi det er det, der holder puden sammen. Så har jeg fået min far til at lave det her. Det er en gammel skruetrækker. Og den har han slevet et hak ind i her, og så har han spidset den til. Man kan også bruge en hækkelnål. Og så har jeg mulighed for at bore her ned igennem stoffet og ned igennem puden. Og her på den anden side. Kan den godt være lidt hård at få igennem, fordi der lige kommer lidt vat ned. Sådan her. Og så har jeg denne her hak i skruetrækkeren, han har sagt. Den sætter jeg min patientesnor ind i. Og så trækker vi igennem her. Sådan. Så har jeg snoren igennem. Og så sætter jeg lykken dobbelt igennem knapøjet her. Og så skal den bare lige en tur rundt om knappen. Hele vejen rundt om knappen. Så den fanger sig selv. Sådan. Og så skal vi lige have knuden ind i igennem her. Så fik vi sat en knap her midt igennem. Og hvis det så er flere puder, jamen så har man hele tiden den samme afstand, puden bliver trykket sammen. Så er vi 160 med. Så det var lige et lille fif til, hvordan I sætter knapper i puder og møbler og hønder og så videre. Og lige her på falderæbet vil jeg lige gøre opmærksom på et kursus. Jeg ved godt, I er med ud fra hele landet, men nu starter vi op på at lave vores fysiske kurser igen. Og er der en, der kan huske datoen for mig? Her. 28. august. Tak. Et af de første kurser, der kommer, er den 28. august, og det er et trendy patchwork-kursus. Og det er simpelthen et kursus, hvor man lærer at sy patchwork, får en masse fif til at samle sømmene rigtigt, lave fine stikninger og hvordan man håndterer og skærer og gør ved. Så et kursus er i støbeskeen, og det er den 28. august, og vi har ledige pladser på det hold. Så er I sådan i en radius her omkring, så kunne det være en god måde at få sat gang i symaskinen.
En anden ting, I også skal huske at holde gang i, det er jer, der har broderimaskiner. Et let projekt her om sommeren, det er simpelthen at brodere på det her bastelfilt. Bastelfilt er det tykke filt. Hvis I har, hvad hedder det, metalrammer, så spænder man simpelthen bare filten op uden stabilisering. Det skal lige være. Der var jeg for hurtig. Der var du simpelthen for hurtig. Så. Ja. Bastelfilt ligger man på, på metalrammerne uden stabilisering. Det vil sige, så der er ikke noget nedenunder. Det kan stå så, distancen af sig selv. Og så har man mulighed for at lave de flotteste broderier. Og hvad skal det så bruges til? Den her regner jeg med, at jeg skal skære ud til en bordskåner. Det kunne også være mindre broderier, og man kunne sy mobiltasker eller iPad-covers. Det er så sjovt at arbejde med bastelfilt. Både på broderimaskiner, men også til alle de her fantastiske mønstersømme, der er på symaskinerne. Der er en, der spørger, kan kurserne ikke komme på YouTube for os, der går langt? Jo, men så mister vi hele vores indtægtsmulighed over for at lave sykurser. Så det er ikke nemt at styre på vores åbne YouTube-kanal i hvert fald. Men så skal vi over i et andet segment, hvor vi laver et lukket YouTube-kanal. Jeg tror, de fleste gerne vil have vores åbne YouTube-kanal, hvor I kan bruge alle de små fif. Men det hele udvikler sig, og vi lærer nyt hele tiden, så det kan være, at vi får muligheden for at tilbyde online sykurser en dag. Har vi tid til mere? Skal I lige se en vippe-dippe? Det er altså også mit yndlingsværktøj. Ja, og jeg vil sige, at vippe-dippen har jeg lige brugt, da jeg har syet mundbind. Nu gør jeg mig lige farlig her. Fordi jeg har lige været ved at sy mundbind. Og det ved vi jo ikke, om vi skal bruge offentligt eller ikke skal bruge. Det kan være, det kommer. Vi har fundet nogle sjove mundbind, som er printet på stoffet. Det ligger i rapporter, hvor der er ca. 16 mundbind i forskellige print. Og hvor man bare klipper lige rundt efter stregen. Så hvis det er, at man har brug for at lave mundbind, så er det i hvert fald en mulighed. Og hvor sikre er de så? Jamen, som vi siger, det er ikke mundbind til dem, der skal stå og operere, eller være tandlæge og skal stå ned i hovedet meget tæt på andre mennesker. Men til det offentlige brug i busser og i lufthavne osv., så er det her 100% bomuld, både indvendigt og udvendigt, som kan vaskes og genbruges, og de kan vaskes på 60 grader. Så på den front kan man også være med på sy selv fronten. Men netop lige da jeg syede mundbind, brugte jeg også vippe-dippe, fordi jeg syer hen over de her kraftige elastikker. Og vippe-dippe, den er simpelthen uundværlig til at få nogle pæne sømme og ensartet stinglængde, når det er, vi skal hen over nogle forhøjede kanter. Vi vælger lige en almindelig lige ud søm. Og hvis jeg nu skulle sy de her cowboybukser op, det er noget, jeg har klippet af, et par cowboybukser, og jeg skulle hen over denne her knokkeltykke kant. En ting er, at det er tykt, men det er også kloret og vasket, så det er sådan ret hårdt. Ups. Så vil jeg jo bruge vippe-dippe, når jeg kommer herhen til. Når jeg møder min udfordring, så stopper jeg med nålen nede. Sådan der. Og så lægger jeg vippe-dippe ind under her. Du skal lige fjerne din venstre hånd. Sådan. Vippe-dippe kommer ind, og den har to tykkelser, to niveauer. Og den lægger jeg så ind under her. Her vælger det høje, for det er en ret høj kant. Og så kan jeg så sy hen over denne her meget tykke søm. Og den har bare samme stinglængde. Meget tykt. Men den kommer fint her henover. Og det vi så kan se, det er her, at stinglængden er fuldstændig ens hele vejen. Der er ikke nogen små stampe sting eller noget. Og jeg har ikke nogen lange lykker eller sting, der er tabte her på bagsiden. Og det er simpelthen fordi, at vippe-dippe gør trykfoden plan. Altså, den kommer ikke til at stå og bremse sig selv med sin bagdel, når den skal op over en høj kant. Så vippe-dippe ind under, og så tykker den altså lige så fint henover. Så det vil sige så, bum, vippe-dippe, hvor blev du af? Den kan bruges til alle symaskiner. Det har ikke noget med, om det er en Pfaff eller en Husqvarna. Den har en anden lille fin ting, det er, at den har et lille hul herop,
som er formet til din symaskinål med flad kolbe, så man kan sætte sin nål i, og så kan man styre nålen på plads, uden man dækker med sine egne hænder, som man gør, når man har fingrene helt inde ved nålen. Så det er lige en anden lille fordel ved vippe-dippe. Så sørg for at have den i din symaskineæske. Den gør det meget nemmere at få nogle flotte sømme. Nå, nu har jeg også snakket længe, og jeg tror, I skal have mulighed for at komme hen og sy. Og har jeg ikke så nogenlunde husket det hele, det tror jeg. Ellers kommer spørgsmålene jo bare efterfølgende. I skriver bare til os, hvis I har idéer til kommende sycaféer, eller hvis I har spørgsmål til nogle af de ting, jeg har siddet med her. Jeg får lige peget ned. Jeg skal huske at vise, at vi har fået nogle nye lynlås. Vi har ikke nået at bruge dem i nogle projekter endnu. De er helt fine og friske, sjove, frække lynlåse. Smarte til bæltetasker og jakker og hæklede tasker og hvad vi nu kan finde på. Men her sker meget i Stof & Sy. Der kommer mange nye ting hele tiden. Og jeg er super glad for, at I vil bruge eftermiddagen sammen med os. Og husk, hvis der er nogle ting, der I er blevet fristet af, eller nogle ting, I har lyst til at prøve, så har I muligheden for at købe det her hen over den her weekend med 10%. Fik vi styr på koden? Vi har styr på koden. Det skulle gerne virke. Skriv sommersy i rabatkoden, når I taster jeres navn. Og husk at trykke indløs. Og rabatten gælder på ikke i forvejen nedsatte varer. Også en symaskine, hvis I lige skulle. Vi har 710 på lager. Nå, det var en anden sag. Jeg synes, det var en anden ting, jeg skulle huske at sige. Nå jo, alle de ting, vi har fortalt og vist jer, vores erfaring fra den sidste sygecafé, er, at rigtig mange benytter sig af det her, og vi havde utrolig mange ordre. Og normalt, så overholder vi jo 1-2 leveringsdage, så det kan være, der går lidt længere tid. Vi har jo nogle stykker på ferie, så vi vil gøre alt for at få varen ud til jer, og vi skal nok skrive til jer, hvis der er noget, der ikke er på lager. Lige nu har vi den her gennemtrækningsnål på lager. Den har drillet os her hen over sommeren med ikke at være på lager. Og lige nu har vi knaphulsjernene på lager. Men vi skal nok give besked, hvis der er noget, der mangler, og så finder vi ud af det hen ad vejen. Tusind tak, fordi I var med fra hele Danmark. Vi er super glade for det. De siger også tusind tak. De siger også tusind tak. Rigtig god eftermiddag og god sommer derude. Og jeg vil elske, hvis I kigger forbi i Skanderborg og hilser på os.